Mødte ind tidligt og fik hils på spillerne og staben omkring efter en dag før, der havde været lidt mere hektisk, kan man sige. Så var det ligesom at komme i gang med arbejdet og få sin første dag. Og på den anden side, så var det også noget, der skulle foregå ret hurtigt og ret konkret, fordi 5 dage efter skulle jeg være i spidsen for den første kamp. Ikke? Så der var både sådan tid til at kigge hinanden lidt andet, men på den anden side, så talt hver dag og hver time jo egentlig der i forhold til at møde spillerne første gang. Ja, man sætter nemlig sådan en liste over, det her vil man gerne nå, og det her vil man gerne, og så prøver man at scrolle det ned, fordi at du har kun et par skud i bøsten til at kan ændre tingene, specielt fordi det er så kort tid selvfølgelig i forhold til den første kamp, men også fordi at du ikke kan bare vælge verden om og ned på så kort tid. Så du får prioriteret og får skrevet nogle ting ned, og så streger du faktisk ud, og så ender du jo op med hov her, at personalemæssigt et par ting, du lige vil ændre på holdet, men også sådan, hvad er det egentlig fodboldmæssigt og fodboldfilosofisk, at du gerne vil ind og ændre, og så prioriterer du en eller to ting. Det kan være meget små ting i egentlig at have lidt mod på bolden, eller i hvert fald gerne måske vil spille centralt, eller man gerne vil mere ude i siderne. Altså, der kan være sådan nogle små, simple ting. Det kan være at spille med en angriber i stedet for to, eller omvendt. Så du vælger et par punkter, og så er det dem, du ligesom tager udgangspunkt i, og så er det egentlig op til spillerne at fylde resten ud, fordi jeg kan jo ikke lære at lave et overlap, eller kunne jo godt i forvejen. Så det handler jo egentlig om, at spillerne egentlig frigiver noget energi der. Så et er at komme ind som nye leder og trykke på de rigtige knapper, det er jo selvfølgelig vigtigt, men for mig at se, så var det jo spillerne, fordi tingene var jo etableret i forvejen. Så de 3,5 måneder eller 3 måneder, vi nåede at spille kampe under mig, der synes jeg, vi får en udvikling i der, hvor jeg gerne vil hen en boldbesiddende hold, som skaber målchancer. Ikke boldbesiddende for bare at være boldbesiddende, men boldbesiddende, fordi at vi kan blive farlige. Jeg synes, det er der, holdet har, spillerne har deres kompetencer. Det er den stil, jeg gerne vil. Så det hænger meget godt sammen. Så det har noget med at gøre, hvor mange chancer kan vi skabe, hvor skaber vi dem henne, og til sidst så selvfølgelig blive effektive på og at lave, både lave mål, men også forhindre mål. Det var sådan den fodboldfaglige ting. Den anden ting, som var vigtig for mig, det var, at vi holdt sammen som hold, at vi som gruppe havde et team, som præsterede sammen. Og det er med sagt, fordi som træner, der sælger du med 11 om søndagen og 10, der ikke spiller, hvis man er 21 i vores case i de fleste af perioden under mig. Så det handler lidt om at få det der konkurrencemoment ind i det, og få alle til at forstå, at hvis vi skal præstere højt som hold, jamen, så kræver det, at alle hele tiden gør sig umage, og også selvom man måske ikke får de minutter, man gerne vil have. Nu holder vi nogle uger, hvor vi slet ikke er samlet. Jeg tror, spillerne og staben trænger til det. Det er jo ikke sammen med mig. Jeg har kun været under arbejde de her 3,5 måneder i SIFO under det. Den daglige tomrum, der er i det. Så for mig handler det jo sådan lige om at være godt forberedt til, når vi så møder op igen efter nytår. Og så begynder at arbejde lidt mere uden at skal have en afregning hver søndag. Altså de 3 måneder, jeg har været her, der har der været kamp om søndagen. Og det vil sige, at du får også evalueret ret hurtigt på det, du har lavet, fordi du skal kigge frem mod noget nyt, og når du begynder at nærme dig det nye, så begynder du at stoppe udviklingen, men tænker kun kamp. Så jeg glæder mig til en periode, hvor vi kan komme ind hver dag, uden egentlig at have en eksamen, der står der, uden egentlig at kan have nogle mellemregninger også i forhold til, hvad der har været igennem. Og så, jeg tror egentlig, vi er ved at have været omkring paletten af, hvor jeg gerne vil hen. Her kan vi så arbejde lidt mere detaljeret måske, og i flere gentagelser på nogle af de samme ting. Så har jeg jo en forventning om, at hver enkelt spiller udvikler sig. Og i og med, at vi har et hold, der har en ny måde at spille på, eller i hvert fald den måde, jeg gerne vil spille på, jamen, så handler det om at blive bedre. Det vil sige, selvom at nogle af spillerne har spillet alle minutterne, eller stort set alle minutterne, jamen, så får de en periode nu med meget træning, mange træningsminutter, hvor de kan øve sig i, og hvor vi kan begynde at vælge. For fodbold er jo ikke bare at kunne slå en aflevering, det tror jeg, de alle sammen kan. Det er jo at vælge, hvornår jeg skal bruge den.
og også at vide lidt om hinandens roller. Når du kommer som ny træner med så få dage til kampe, så bliver det meget i, hvad er din rolle? Hvad er din rolle på holdet? Her der kan vi måske snakke om, hvad roller er der hos nogle af dem, der er ved siden af dig, og dermed kan vi måske få lagt nogle ekstra procenter på i forhold til holdsammensætningen. Jeg synes, at alle facetter omkring fodboldklubben er interessant og har prøvet lidt af det hele. Sådan. Og det tror jeg egentlig er meget godt. Så man skal sige, at normalt plejer du at køre lige ud, og så bevæger du dig lidt rundt. Jeg glæder mig over at have med et setup og en klub at gøre, der har så store kulturer og store værdier i at afsætte i det, hvad adfærd vi har. Jeg glæder mig til at komme ind om morgenen, hvor de unge spillere for vores ungdomshold, de bruger banen eller møder en og tilpasser det deres skole for at have idræt og skole til at passe sammen. Det setup, synes jeg, er dejligt. Sparringen omkring trænerne og den energi, der er i klubben rent fagligt, og den er super god. Og så står for spidsen af det bedste hold i den klub, der er, eller i hvert fald den med mest omtale i det første holdet har, synes jeg er rigtig fint. Men uden den gruppe og den fase omkring det, jamen så havde det selvfølgelig været noget andet. Altså, det er fedt at være træner for nogen, der gerne vil blive bedre. Og det er fint at være et team, der er enige om, hvad vej vi gerne vil gå. Og så har hver rolle sin og hver sin ting sin tid. Og lige nu er det som cheftræner, og det er super godt at komme på arbejde hver dag og se sig selv blive udfordret på den måde.